tror er vores eneste håb. Hvor tiden så stille til at forstå sin skæbne, at tomhed er kommet. Til tomhed skal blive, og at tomhed skal igen opstå. Jeg er parat, men hvad vil I have mig til at gøre?
Vis den torden ud, alle hæver der du er. Mens jeg tænker mig at skulle råde ham her, hvis jeg ikke ved, hvad han er. Midgårdsorden. Det må jeg give ham.
Og så render rundt der som barmhjertig samarit og vil opfrælde for ham. Nå. Men hvad kan han egentlig give dig? Trænger du ikke til en mand, som giver dig en forkendelse og opmærksomhed, du fortjener? For eksempel en som mig? Din slange! Jeg er kun en brik i det psykopatiske spil. Så. Ja, lad os sige det. Det er bare et spil. En leg. Men husk, den man tog, den skal man sige. Du kan blive min. Fordel alt den magt, vil jeg med indsnuserne også. Thor var med dødshed for at Joyce elskede bror Balder. Jeg kommer aldrig til at overgive mig til dig. Og tro mig, når jeg siger, at hvor en Thor går hen, så følger jeg ham. Om så er det nede hen. Jeg elsker ham. Sikke en skam. Lad mig se. Medium muskelmasse med stærke hænder. Hvad, Vicky? Hvor er dit skæg henne? Du ligner en, der har ligget i ryggen lidt for længe. Vær stille, valgkører. Giv vores døde viking her en chance. Men det ser ud til, at han har gode tænder. Så er bedre, det ærer jeg! Han er god nok, ham her. Han forstår at vide fra sig. Godt så. Du har bevist dit værd. Velkommen til Valhall. Det er den vej. Næste! Sig mig, viking. Hvordan faldt du i kamp? I sværkamp? Vel ikke med de bare næver? En jævla dansk bit af min kund på midten. Og innan jeg hann reagera, rök idioten i strupen på mig. Men jeg hævnades og stak mit svært i ryggen på dem. Jeg vil æde mit gamle hjelm på, at det var vores første viking med de gode tænder, der bød dig hjem. Hva? Den jævlen, jeg skal altid have et snak med dem, når jeg ses i Valhalla. Hør, Anger, du kommer aldrig til at drikke pludselig blod i Valhalla-salen. Ja, yeah, din hævntast fejler ingen. Men din syn og dømmekraft er imod. Held den vej. Gå nu, og må følgerne passe på dig. Amen. Nej. Hey, han skylder mig. Han springer køen over. Hør du, Mark? Jeg har ventet hele mit liv på at dø. Forstår du det? Ja, det forstår jeg godt. Eller, det gør jeg nok ikke, men det er jo lige det. Slip ham, og lad ham forklare. Træd nærmere. Ja, og hvis der er sådan en gud her omkring. Jeg hedder Thor. Thor er den gud. Jeg leder efter nogen, der kan hjælpe mig med at komme til helvede. Min bror Balder er hendes fange, og jeg vil gøre alt i verden for at få ham tilbage til de levende. Vi valgkører kan ikke hjælpe dig. Bjergsjæk og dom over menneskekriger, der falder i kamp. Din helligdød står ikke i vores program. Desuden er det tid til frokost. Jeg skal se ud med at spise middagsrum og en jævla dansk oveni. Jævlig pis. Hey!
og se din skæbnestik, der vil bringe levende og døde sammen. Jeg er kommet for at hjælpe. Vil du tage mig til hel for at redde min bror Balder? Vejen er din, og den må ingen andre betræde. Men jeg vil male en åbning til dødsridens frem, hvor igennem du kan gå. Men lyt til mig, du tvivlende tordengud. Når først du er gået ind, må du ikke se dig tilbage. Lad dit hjertes broderbånd føre dig til Balder og gør dig modig og stærk. Hvordan skal jeg nogensinde kunne takke dig? Jeg ser en opgave, en historie skal skrives og afsluttes. Tiden er knap, nåden og det er der belønning nok. Yeah.
Vi er følgere. Har I set min bror Balder? Over broen, han gik. Gjallerbroen. Gjaller. Gjaller. Er han hos Held? Held. Held i live. Han død. Bag den smukke side. Et stykke rådent kød. Ved I, hvordan man kommer derhen? Svar mig! Så sandt som vi her følger, så sandt er hen i vest. Se dig tilbage, det er det, du fortryder. Ah, der har vi ham jo. Den savner jeg ikke med, han bror. Ah, det var også på tide. Ser du, Balder har ikke rigtig været sig selv her på det seneste. Ikke spor underholdende, en rigtig dødbider. Slip ham, Held! Tag mig i stedet. Jeg skal nok underholde dig. Men lad Balder gå, han har ikke fortjent denne skæbne. Vil du, Thor, Gud over torden og lyn, I lopper dig helt for din egen bror, så var det halvt så stærk og magtfuld som dig? Ja, det vil jeg. Så livskraften ud af mig, hvis det ikke er stand til Ragnar og redde Balder. Hvis ikke jeg så fejl, er der gået nogle mandshår frem på dit bryst siden vi sidst så os. Modig er du i det blik. Det kan jeg lige, men ser du, jeg er sådan set glad at lukke og holde fast på Balder, hvad end der sker. Vi er jo sådan set i familien. Er der det slet ingenting, jeg kan gøre? Ring mig en angrende tårer fra Loke. En dråbe af hans som vil. Og jeg vil lige stadig balde for min kæreste og min. Du har mit ord! Det lover jeg. Tak, Helle. Thank you.
Godmorgen, så også, Rune. Har du glemt, vi skal aflevere i dag? Nej, jeg er oppe. Kom. Ja, lad os gøre det. Helt okay, fordi sidst vi to talte sammen, så lød det som om, du var ved at... Ja, den ud. Ja. Det er vores bedre, at hun var ved at slumme og bruge den, skulle efter avisen. Sidst det ikke er gang på livet. Men jeg går igen. Står for valg af slumhospitalet, som nok var smut, men håber du kan godt bruge sådan. Jeg er så stolt af dig. Du vil blive et rigtig voksent stykke mand folk. Ikke
helt endnu, men jeg tror, jeg er ved at finde ud af, hvad jeg vil med mit liv og sådan. Men jeg tager det en dag i gang. Hvordan har Balder det? Jeg vil lige tænke til ham. Balder? Ja, jeg har taget telefonen og... Men Balder? Balder, du vågen? Tror Balder er vågnet? Jeg kommer bare. Du har et stort, Helle. Balder er vågnet. Og Ravn og Rikke stanser takket være dig. Og dig, Tiff. Jeg kunne ikke gjort alt det her uden dig. Min bror, Balder.